tillykke med fødselsdagen, Lokke. Han bliver 25 i dag, og vi går og er ved at fikse lejligheden. Til at der bliver kæmpe fest. Vi bliver 47 mennesker i den her lejlighed. Er du for krøller? Ja, nå. Hvad? Du lækker, er du. Vi er lige nu ved grænsen, og det er fordi, nu har vi handlet en masse ind til min fødselsdag, og vi har faktisk købt ind for 6.000 kroner. Så bilen her, den bliver sat med fyldt ud. Det er spændende at se, om alt det her og alt det her kan være i den lille bil der. Altså, de her vogne, de fylder nærmest det samme som bilen. Prøv at overveje, hvor mange ting der er i. Der er ikke møg plads her. God morgen, det er lørdag, og i dag holder vi den store fødselsdag, så vi har pyntet godt og grundet op. Der er kommet duer på bordene. Vi har fået hængt noget happy birthday op. Der skulle gerne hænge 25 liter, men det blev ved med at falde ned. Og nu skal vi ud til City Lounge, hvor vi skal ud og pynte godt og grundet op, så vi kan få en brav en fest efter festdagen. Så har vi hentet Emilie og Kønne. Det stopper med at regne kl. 14, så bliver der sol kl. 18. Ja, tjok. Så er vi kommet ud i festlokalet i Hvidovre. Vi har noget Kønne, han skal stå og spille senere. Så er det et rygerum herude til folk. Så er barn deroppe. Tillykke, Nick står der. Der skal stå Nico, men ordet det driller mig lidt, så det mister luft. Og Emilie, hun lader sådan en kæmpe bue her. Er du bange? Meget. Jeg ryster helt. Det er nemt at blive 25. Jeg troede, ja, det ville være værre. Ja, det er altså ikke sandt. Jeg kan ikke stå i noget ud af mit øje. Oj. Var det alt, I har, eller hvad? Var det alt, eller hvad? Hey, what's poppin', jeg er lige til Nicolajs fødselsdag. Og vi sidder her og buser lidt, og du ved, jeg har lige taget sådan en her. Jeg kan sige det, hvis jeg sad på YouTube. Det var ren markering. Tillykke, Nico! Tillykke, din store røvhul! Blok, blok, blokker. Må jeg ikke lige komme bag en blok? Ja, jeg er selvfølgelig fat. Den her historie går ud på den gang, du lige var blevet årets bedste sælger i Mangeluf. Vi er i Odense. Mig og Nicolaj er sammen. Jeg går og snakker med Nicolaj. Der kommer en fyr ind. Han går ind i Nicolajs øje. Hvordan kan man gå ind i øje? Altså sådan, vi går mig og Nicolaj, vi går og snakker. Du dykker sådan en, der går ind i. Så flækker han sit øjenbryn. Altså som i så meget, at vi skal på skadestuen. Mig og Nicolaj, kun mig og Nicolaj tager på skadestuen alene. Jeg laver en lille runde. Vi ringer til vagtmanden. Jeg siger noget historie med, at vi limer det med. Du ved, vi kommer foran i køen, ellers har vi først været der kl. 2. Nicolaj har ikke været med i Paradise her, så han er meget også på, at han skal tilbage og være, du ved, DJ. Jeg ved ikke, om det er Kønne, der er der, men der er en eller anden, han kender, han skal op og være DJ med. Så du ved, det skal gå tjept det her. Jeg tager det der øje limet, og så skal vi videre. Jeg ringer til vagtmanden, siger en eller anden historie. De kommer ud, limer hans øje. Vi kan ikke få en taxa tilbage. Den eneste måde, vi får en taxa tilbage, det er at sige, at Nicolaj, han er morgen. Så vi finder to helt tilfældige mennesker, siger, det her det er Morten Breve. Tilfældigvis er det her par, vi finder, mor og datter. Hans, deres store barn, han var DJ. Så vi får turen gratis, bare på mod betaling, at han sender hans videobånd til Morten Breve. Så de tror, at det er han og Morten Breve. Han har sendt den til Morten Breum, og Morten Breum har nok aldrig svaret. Men vi fik et gratis lift. Det var det, Nicolaj. Morten Breum. I don't know who you are, but cheers. Altså, jeg ved ikke, hvad der sker nu. Den bedste, den spiller Max, og folk hygger sig, og det er dejligt. Okay, alle sammen. Vi har en hemmelighed, vi gerne vil fortælle. Jeg har været oppe i Lukas. Hold en 1-10. Og han tabt, så han skulle sutte på min tær. Ja, det må jeg åbenbart ikke vide. Så det ved Anne nu. Du har lige set det. Nicolaj, jeg har set det nu. Det har han Mias fod i munden. Nu står jeg her sammen med Kajsa. Ja, han hvis du ikke flytter, hvis du ikke er rigtig, hvad jeg siger. Og han husker ikke mig. Der er aldrig tilbage, men det er lige okay. Jeg svarer på den danske befolkning. Ingen ved, hvad hun siger. Det er fordi, dengang I kom hjem i går, ikke? Der sov vi ikke. Der har han lige lagt mig med pisse ondt i pengen, fordi jeg har knækket. Så jeg er sikker på, at du havde sprunget din... Pikstreng? Ja. Så dengang jeg skulle gå op og tænde lyset, der er sådan, fuck. Skat, vi elsker dig, og vi er ked af, at vi snart skal flytte fra hinanden. Altså. Ja, vi kommer til at savne det. Ja. Jeg gør i hvert fald. Kommer ikke til at savne det køleskab. Nu står jeg her med YouTube-kameraet. Nadia, hvad synes du om Nicolaj? Jeg kan ikke lide ham, men han giver mig gratis mad, så jeg kommer ind.
igen. Vi åbner lige skål for dig. Grønlands nationalsang. Så er vi ligesom i gang. Skål, I damer. Pas på dig ned, der kommer en skyld. Det kommer et ordentligt skyld. Skål, Nikolaj. Det er vi lige slå en brudt lokal. Slå en brudt? Jeg rykker dig fingeren. Jeg ryk fingeren. Åh, oh, du er skidt i bogen. Der kom der med ugen. Det var en port. Ej. Det var en port, det var. Det var en port. Okay, altså, når naboerne kommer op, så siger vi det her. Sorry for dig, Ryan. Den kører ikke. Den kører. Der er 30, 31, 32, 33, 34, 35. Der står record. Hallo, den er i gang. Den er i gang. Den er i gang. Der er en forfra. Skal du kikse den her? Det er fucking kikset. Nu skal du høre godt efter. Du har set min fede omskåret pik før. Og nu skal du se den igen. Og vi har jo kendt dig en længere periode nu. Vi har jo været igennem en masse ting sammen. Ja, og en ting er sikkert, det er, at det kun er gået ned ad bakke. Og det er ikke kun på grund af, at du har været med i Paradise og blevet kedelig. Der er selvfølgelig andre grundlag bagved. Der er faktisk kun én grund til det. Ja, og det er ikke Kramstad. Men det har bygget på det. Og hvis du mangler at bo i aften, så er det højst sandsynligt mig, der bliver derude. Tillykke med fødselsdagen, og tillykke med, med et hamster. Der er brev på Paradise Hotel, ikke? Der er fucking brev. Der er brev! Jeg er oppe i loungen, undtagen Nikolaj. Hvor er han? Jeg løber ned for at lede efter ham. Han er nede på toilettet, og jeg finder ham. Han står sådan her og barberer sig i røven med en skrabbe. Med en Philips OneBlade. Han står helt nøgen. Og så der er fucking brev og sådan noget. Så løber han op nøgen, men så fik han at vide, at han skulle løbe ned igen. Og til toilettet. Nico, jeg ved alt, hvad du har gjort i Magaluf. Og jeg ved alt, hvad du har gjort i Sunny. Jeg ved faktisk alt, hvad du har lavet i Mexico. Christian har jo aftenens outfit på. Sådan nogle dejlige nylon op med benet. Sådan nogle nylon nogen. Og en dejlig vest med ingenting. Nå, undskyld, hvad er den lige om? Det var fordi, jeg var træt af, at Nico han altid så bedre ud end mig. Og han var mere pumpet og sådan nogle ting. Så tænkte jeg, hvis jeg tager så lidt tøj på som muligt, så måske, at jeg kan ende på hans YouTube-kanal. Nu kommer der lige nogle tips til, hvordan man kan score damer. Tip nummer 1. Ignorere hende. Hun har ikke brug for at falde opmærksomhed, fordi så kommer hun til dig. Det kan jeg ikke se. Tip nummer 2. Altid have god humor. Tip nummer 3. Problemet er, at vi fanger jo ikke opmærksomhed på det der. Man skal jo hen til en først. Vi fyrer en eller anden cheesy joke af. Nej, fordi så gider hun dig ikke. Go! Ej, Du skal sænke. Ikke mere. Ej, vi skal ikke kaste op i Marks seng. Det er en historie, hvor Sinan og jeg står ved siden af hinanden. Det er fucked up. Det er og så fucked up. Sinan drømmer. Det er fordi, jeg havde ikke haft sex i over 2 uger. Jeg ved ikke, lang tid i hvert fald. 2,5 uger, hvis ikke. Og du ved, jeg har det med, at du ved, at have sex nogle gange, når jeg keder mig med, du ved, nogle dejlige mennesker derhjemme. Bare en disclaimer, vi har ikke haft sex. Nej, vi har aldrig haft sex. Aldrig, der kommer heller ikke en dag. Men vi var jo her i Mexico her, og vi var jo partner, vi sov jo sammen hele tiden. Så lige pludselig vågnede jeg op, og så fik jeg en rød drøm. Det sprøjtede bare løs. Jeg var han i chok. Han kom ved siden af mig. Ja, og hun sov imens. Jeg var sådan, fuck det her, det skal hun ikke se. Det er akavet. Ja, men jeg sagde det senere dagen efter, fordi jeg synes, jeg fik det dårligt af det, fordi jeg tænder ikke på Lea. Men prøv at, det skete ikke. En gang. Det skete 2 gange. Ja, det må du sige. Første gang var nok lige. Fortæl lidt om dig selv. Ja. Det jeg gerne vil fortælle, det er, at vi skal på model. Ej. Godmorgen. Det er dagen derpå, og der ligner lort i hytten. Altså virkelig lort. Vi har bestilt mad, og nu skal I lige se hytten her, inden vi begynder at rydde op. Der er det toilettet, alt det kanel der, færdigt, lige ved lort her. Og her ja, der ligner det bare lort. Mark er i gang med noget. Ja, det er fucking lort. Alt ligner lort, men det var en fucking god fest i går, så det er det hele værd. Folk de hygger sig, jeg er glad. Er I glad? Ikke lige nu, men de er meget glade, så det er dejligt. Nu skal vi rydde alt det her lort op. Og så gør vi det sådan her. Shoo.
Prøv at se her. Nu er lejligheden satme blevet ryddet så godt som muligt op indtil videre. Vi har fået sofaen ind igen. Og nu vaskegulv, stolene. De skal først afleveres i morgen. Bordene, selfie-kæmpe skal til at pakkes ned. Køkkenet er ved at ligne køkken igen. Bordet er blevet lækkert. Herude er blevet pænt. Jeg skal bare lige have fikset noget af det lille kanel og æg og så videre, der ligger derovre. Og ellers er det her nærmest så blevet gjort rent. Og så har vi den her, der er vågen fra de døde. Så mangler egentlig bare herinde. Og så er det ellers det, tror jeg. Det var den første dag. 25 år. Det skal jeg sgu kunne en gang i livet, og det var fandme den bedste første dag, jeg kunne nogensinde ønske mig. Alt lykkedes, alt var lige som jeg ville have det, og jeg er bare pisse glad og pisse taknemmelig for alle de mennesker, der var der og fejre mig. Jeg tror ikke, der er så meget mere at sige end tusind tak, fordi I så med i den her video. Hvis I godt kunne lide den her, så husk at hoppe ned og subscribe, like videoen, og så ses vi i næste video. YouTube.